nu med det. Hov, der er noget shoppe. Villa, der er dobbelt. Og det er Diamond Dots. Diamond Dots. Åh, må jeg lige se? I skal lige se her. Først, vent lige lidt, men lige lidt. Havfru, hjerte. Se, her er der. Dotsies. Dotsies. Der er den lille. Er de ikke? Ja, jeg åbner. Jeg åbner. Ja, de er ikke. Er de mange ting? Yes. Skal I lave dem? Se, Betsy. Hvor har du købt dem hen, mamma? Den har jeg købt ned i Føtex. Nej, jeg har købt den på Føtex.dk. Nå, inde på hjemmesiden? Ja. Nu skal vi se, hvad I synes. Hvad er der i? Jeg tror godt, de selv kan... Kan du ikke selv åbne, Mila? Nej, det er godt, kan. Jeg tror, de er bekendt med klisterbånd, mormor. Her, Lise. Ja, hvad er det her? Ja, det her er sådan nogle... Ja, vent lige lidt. Det er armbånd, Penny. Det er jo et armbånd. Ja, det må se. Du skal ikke pille det der af nu, skat. Nu skal jeg fortælle dig noget om det lige om lidt. Der er plader med. Det er meget godt sæt, hva'? Forskellige farver her. Og så denne her, Penny. Oh my finger, tell myself until later. She is always right there when I need her. Hvad er det, Penny? Det her med det her. Den her til, man døber den her pind i, inden man tager en diamond dot op. Men det kan Villa vise dig lige om lidt, okay? Ja, jeg viser dig lige om lidt. Kan du lige vise, Villa, hvordan man gør det her? Du har prøvet det mange gange på BFO. Der er plastik på begge sider. Den her, så du skal lige starte med at pille plastik af. Ja, kun på den ene side, for så kan den anden side være ned mod bordet. Nej, man skal på begge sider. Jamen, det er fordi, den her er jo ikke nede i noget. Så den her skal lige ned. Der tager man bare plastikken af på den ene side. Nej, det er heller ikke, og det er fint nok. Det kommer ikke på bordet. Det kan ikke komme på bordet. Nå. Så du skal tage det af på begge sider. Det er derfor, der er plastik på begge sider. Okay. Skal jeg nu? Ja. Ja. Jeg vidste ikke. Det er dig, der ved det. Ja. Og så gør man sådan, at man... Hov, måske man også lige skal hælde nogle af diamond dots'ene op, skat, i bakkerne. Ja, men jeg starter sådan den her. Man skal bare hælde nogle op i bakkerne. Så du tager de blå og sætter på din først. Så du hælder nogle blå op. Sådan der. Det er ikke sikkert, du får brug for flere. Jeg tager begge papir. Ja. Her skal du putte dem. Luk den godt, du. Ja. Åh, okay, undskyld mig. Så skal man gøre... Så skal man sætte den her ned i den her. Gummi darmbånd. Det er lige her. Men prøv at se, Villa viser dig lige, hvordan at du skal gøre det, Penny. Skal jeg sætte det her af? Ja, prøv at se, hvad Villa viser. Så sætter man den her ned i, træer på den. 5 gange. 1, 2, 3, 4, 5. Den her ned. Se, så kommer det ind i. Så kommer det ind i. Så skal man tage det her af. Ja, det var rigtig godt at køre på. Så tager man det her af. Det skal du også gøre på armbåndet nu. Ja. Så tager man det her. Sådan. Klister. Jamen det er lidt klister, så skal lige passe på, at det ikke rører for meget ved det. Så skal man tage denne her, Penny. Den her. Men Penny, du skal lige vælge, hvad farve du vil bruge først. Gør man så sætter man den her guld en ned på. Ned på en af dem, der vender rigtigt? Ja. Og så lige over på den. Så lige over på der, hvor der er blåt. Ja. Skal jeg sætte den på fire gang? Penny, det er bedst, du holder på den. Lige sådan der. Det er rigtig, Penny. Præcis sådan. Du skal holde den. Ja. Jeg elsker lige sådan fast i mine fingre hele tiden. Så gør man bare sådan hele tiden? Ja, så skal man bare sætte den der, hvor det er. Og når der ikke er mere af det her tilbage, hvis man laver en virkelig stor en, så kan man bare gøre det igen. Man kan lave dem for evigt, indtil man ikke har mere af det her. Så kan man bare bruge det på sit væg, hvis man sætter tage på. Så sætter man på, og så kan man tage den af igen. Oh. Så ja, hvis man har kommet til. Ellers kan man bare tage den ned på den, der er det forkastet, og knøde den over til den. Og så har du vist, hvad farver man skal bruge. Mm. Den skal du bruge røde og blå og gul. Ja, der er farvekoder over alle mulige numre. Ja, det er her, mormor. Man sætter den ind på, og så... Hvordan får du den af? Der er også nogen, der bare er hvide, som man selv kan bestemme. Ja. Ja, det er sådan noget. Så kan man lige man så lave sådan noget. Man kan også lave nøglerringe, Penny.
Hvis jeg køber en nøglehegn, så er det her. Hvor smart. Må jeg prøve en, Pelle? Nej. Må jeg prøve en? Må jeg prøve at sætte en blå på? Ja, det skal være i midten. Ja, så prøver jeg lige. Så ser jeg lige om. Pas på, du ikke rører ved armbåndet, mormor, for så klister det på dig. Sådan. Så sæt den i. Det klister på dig. Det der klister. Ej, hvor smart. Det der klister kan godt prøve. Jeg har nemlig fundet en hjemmeside, hvor at du kan bestille fotografier. Så kan de sidde og lave fotografier. Nej, det kan jeg lave selv. Nå, okay. Er du færdig med at hækle eller hvad? Nej, det kan jeg også indimellem. Ja, okay. Ikke med at trøje, vel? Mamma! Hvad siger I? Vi laver tingene til hinanden. Åh, oh, det var da sygt. Det var lige mig, der sagde til Penny, at den her var til hende. No. Så ville hun også give hendes arbejde til mig. Ja. Skal vi have nogle spørgsmål? Ej, hvad er det her? Hvad er det her? Ej, det ligner den her øjemund. Det ligner den her øjemund bagpå. Så fremad her. Det er så flot. Jeg har en rukkehul. Der kan kun lige kammer i hunden. Ja, der er citron i kolde. Åh ja, citron og penny, det er... No go, det er rigtigt. Jeg kan heller ikke lide citron, med mindre det er en kage. Og det fandt vi ud af en cool dag, ikke? Hvad laver I? Ikke noget. Er du inde og lege på værelset? Hej, skat. Nej, Vilsen, du må ikke røre på det. Men det må du faktisk ikke. Der er snacks her, Vilsen, hvis du skal stjæle noget. Kunne det være dem? Det øje der, skat. Han har prøvet en kravekrop, og han kan ikke lide lytter klips, han kan kun lide klips. Hvad laver I? Hvad laver I? Den vil have diamond dots. Ja. Det er ikke noget, du skal plante dig i. Hov, hov, hov. De laver diamond dots. Det har vi allerede sagt til jer. Jamen han. Wilson, hvorfor tager du Rumble chips? Jamen, vi fylder bare op. Nej, jeg har kun pizza. Ja, men du har også Diamond Dots. Nej, du har også Diamond Dots derhjemme, skat. Har du glemt det? Det er lige bare, at jeg har taget med det her. Ja, ja, kom. Ved I hvad, så sidder I her og hygge med jeres mormor kreating her. Okay? Og du lukker ja, det. Det er ikke mormors kreating, så laver min mormor. Nej, men det I har her hos mormor. Så mormor siger, det er nogle kreating her hos mormor. Det er mormor kreating. Se, hvad det bliver til. Det bliver til en ene. Ja, okay, okay. Hvad er det min video? Du er da fejstig i dag, hvad skal jeg? Alle ved, at det bliver til en ene. Det gør de jo selvfølgelig. Ja. Alle ved, at det bliver til et armbånd. Ja, jeg kan også se det. Jamen, jeg var også bare fjollet nok. Fordi du ikke har sovet i nat. Jeg synes, jeg har sovet lidt. Nej, du har aldrig. Jo, ja. Hej, hej, piger. Er det ikke rigtigt? Det er ikke rigtigt. Man kan ikke være skør, før man ikke har sovet i nat, Villa. Er det ikke rigtigt? Så kan man ikke være skør. Det er godt, Villa. Ja, det er rigtigt. Hvad er det, du rammer med? Rammer med?